Det er simpelthen løgn. Det er simpelthen løgn. Hey folkens, og velkommen til en ny YouTube-video. Vi står med selveste Ibbe Far her. Yeah. Er vi klar til en fuld træning? Han får sin pre her, hvad består det af? Vi har lidt skyer, vi har lidt god muesli, havregryn. Det er vejen frem til gains. Vejen frem til gains, man, ikke? Ja, fedt. Jamen, ja. Jeg skal ikke lige få lavet mit cream of rice og alle de ting her. 100%. Bare gør det, men det er hurtigere. Jeg havde været booking sidst, så jeg bare drukket det. Jeg lavede sådan nogle nasty shakes, hvor jeg bare tog pulver ned i sådan en smoothie. Ja. Cream of rice pulver, alle mulige frugtting, det ved bare. Ja. Tusind kalorier, så bare. Det er hurtigere. Jeg sender lige dem til min editor. I kan lige vise den med syltet agurk. Nej. Lad os se, om det kan gå. Pickles skulle umiddelbart smage fornuftigt, ja. Og den med pølser. Det skal du prøve at putte i med, det er god salt. Er det det? Ja, er det ice free? Nej, det er nasty, mand. Julie, som min kæreste, hun har også fulgt om lang tid, og det er også bare, hun er jo bare fulgt om for de memes der. Men det er jo 50% memes. Ja, men det er jo grineren. Ja. Jeg har også lavet lidt memes engang imellem. Ja, du også godt, du laver lige nogle gode gange imellem. Ja, det er det. Det er godt nok. Jeg har lavet, hvad fanden var det? Den der med personlig træner. Det er den meme, hvor der er en personlig træner, der er i gang med. Det er jo nærmest sådan bolle bevægelser og få hende helt ned og sådan noget. Nå, og så har jeg bare skrevet personlig træner og kommet ind. Ja, det er rigtigt. Og der har fået sådan 600.000 visninger. Det er så sygt. På Insta? Ja. Og det vilde er sådan, der er jo sådan en tøser, der er skrevet sådan, ham gad jeg godt have som personlig træner og sådan noget. Det ligner noget pis, det her. Ja, det ligner faktisk en klam morgenpis. Det ligner min søns morgenpis. Men det værste er, det smager faktisk godt. Det smager fint. Hvad vil smage I har vi der? Det er bananuf. Så det er sådan noget banan eller noget. Man kan godt dufte bananen. Og så har jeg lige som proteinpulver. Og så lige bananen der. Har du noget salt også? Ja, det er det lige der. Bum, groft salt. Den helt dyre. Hvad er dit sådan favorit go-to pre-meal? Jeg spiser som regel ikke sådan lige 20 minutter op til. Jeg spiser mere, hvis jeg jeg har haft et stort gap, og så skal til at træne. Ja. Så for eksempel det der måltid derude, der var 1000 kalorier i. Ja. Så det spiser jeg måske halvanden time. Ja, en time, halvanden op til træning. Ja. Og det er fint. Men jeg kan jo sige, at mit måltid er slet ikke i nærheden af det. Nej, det var sådan lige lidt. Jeg tror, det er 500 kalorier. Ja, og det er også bare rart at have noget i maven faktisk. Ja. Det der, hvis man har sådan lidt en følelse af hul i maven, så er det rart også lige få noget. Ja, lige præcis. Jeg fik lige min morgengrød i morges. Ja, ja. Jeg kan godt lide sådan nogenlunde at spise sådan okay noget, der også mætter. Fordi at, altså nogle dage, så kan jeg godt mærke, så er jeg 1500 kalorier, så er jeg bare flækket halvanden pizza eller sådan noget. Det bliver man nødt til. Fordi du får lige omkring 4? 3600. Ja, 3600, okay. Men der var jo på et tidspunkt, hvor jeg fik 4300. Der kunne jeg også godt mærke. Ja. Men også i forhold til min vægt, så føler jeg egentlig, at jeg får ret meget. Altså i forhold til, hvad jeg hører fra andre. Ja. Altså nu vejer jeg kun 80 kilo. Når jeg sådan har pushet den god dyb off-season, så får jeg ikke meget mere end max 4000 også. Okay. Jeg går ikke særlig meget jo. Nej, det er det. Men det værste er, jeg går heller ikke så meget. Nej. Man skal vildt ud og prioritere tiden til at gå. Man har ikke en halvanden time til det jo. Nej, det er det. Prøv at tænke. Jeg overvejer lidt at investere i et gåbånd. Så lige sidder. Under krum. Jeg har også overvejet at kigge på sådan et, hvor du lige kan, du kan få sådan, sådan et. Ikke sådan et mega hardcore, men sådan et lille bare, hvor man bare lige kan gå og så lige hæve sænkebord. Det er jo fucking nice. Super simpelt. Også bare fordi, at når der er lortevejr i DK om vinteren, så gider du ikke gå jo. Må se her. Prøv at se. Det ser ikke lækkert ud, men. Det smager fint. Det er, altså, det er god carbs jo. Man kan jo sige, det er jo bare ris jo. Det er jo bare ris, men så er det mere en dessert ris. Ja, lige præcis. Og så det fordøjer sig godt. Ja, og så har vi lige selvfølgelig lidt salt. God salt. Og så selvfølgelig noget proteinpulver her. Gamer du stadigvæk? Jeg gamer faktisk lige lidt nu her. Skulle lige spille det nye Diablo jo. Nå ja, du har spillet meget WoW, ikke? Jeg spiller rigtig meget WoW. WoW, League of Legends har jeg spillet rigtig meget. Det har jeg ikke spillet meget. Meget CS. Ja. Rigtig meget CS. Source? Ja, hvad hedder den efter Source? CSGO? Jeg spiller rigtig meget. Rigtig meget. Ikke mere. Også nu? Ikke nu. Nå, okay. Ellers så skulle vi da næsten lige tage et game på et tidspunkt. Kunne vi snilt? Vi er jordet. Jeg er dårlig nu. Jeg er også fucking dårlig. Når man bliver ældre, og din sådan hurtighed, den er refleks, det er bare ikke det elendig samme. Refleks, jo. Men det er også fordi, man nok også er drænet for energi på andre parametre. Sikkert. Sikkert nok. Nu er det pre-meal. Monner. Jeg tager monner. Monner her. Skal jeg også lige poppe mine monner? Jeg skal lige lave den helt dyre på det vent. Jeg henter lige, prøv at se, pre-workouten. Det er en Ibsen special, det her. Helt special. Så først lige lidt pre-workout. Bare lige en enkelt her. Hvor lang tid før tager du pre? 20 minutter inden. Okay. Ja, give or take. Og
Så krøder vi dem med monneren. Så sker der ting. Så hvis de der læg der, det er altså ikke for sjovt. Nej, men god læg. Er der olie i? Ja, men ikke sige det. Ikke sige det på cam. Prøv at se der. Det er godt der. Hvad smag var det der pre? Jeg ved faktisk noget raspberry eller andet, tror jeg. Ja, jeg har også set lidt med du har lavet noget med den der med monsteren der pre, og så kalk ned. Den lever den stadigvæk. Den døde. Vi snakkede om det. Den døde. Og den holdt. Kæft, den holdt ud lang tid. Jeg har kalket den hver dag. Hvad jeg ikke har heldig den plant, mand. Kalk, pre-workout, monster, kaffe. Kan sætte en bananskræl ned til den også. Du havde jo fandme en halv monster. Jeg har også givet den proteinpulver. Og lige pludselig begyndte, så kom jeg ind på kontoret en dag. Så stank det bare fucking nasty. Som om der er en, der har lagt en dej på gulvet eller andet. Og så fandt jeg ud, det var planten. Jeg ved ikke hvorfor. Det var et eller andet. Den har lavet en eller anden mutering eller et eller andet. Det er bare skidt. Det stank, mand. Det er klart, du har bare op. Så kom jeg sådan gående sådan med planten, der alligevel så høj. Så kom man så gående ud med den, fordi den stank så sygt, så måtte stille den udenfor. Alright. Hvad vil du helst? Have store arme med små læg for evigt? Eller have store læg med små spaghettiarme? Nej, kæmpe arme, mate. Kæmpe arme og små og så læg, sådan, så altså sådan ja. Læg, som ligner, ja. At... så må jeg tage noget på, eller lange bukser for evigt. Jeg kan ikke have små arme. Okay. Nej, det kan jeg ikke, nej. Du har jo lavet sådan en video med syltet agurk, og hvordan var det? Men det smagte for den lede, mand. Pickles skulle umiddelbart smage fornuftigt. Jamen, jeg havde også syltet agurk. Jeg skal smage lidt nasty næste gang. Ja. Det var det med nasty. Ja, så surstrøm har du også lavet. Surstrøm, det var den sygeste. Det var den første. Ja, det var edder med mulækker. Men den stank også udenfor, gjorde den ikke? Det er sådan, alligevel sådan når stanken. Når du åbner det der, det lugtede hele haven, og du kunne ikke være der. Altså, okay. Det var sådan, med at besvime. Føj. Hvad med sådan noget som det der pølsevand der? Var det godt? Det var faktisk, det var nærmest meget som den der gurk, det var så saltet og nasty. Var det? Ja, fif for den lede, mate. Ja. Okay. Det skal prøves. Nå, hvad vil du helst? Spise en rød pølse i vand eller en sur, syltet agurk? Pølse. Stik mig den pølse, der er også proteiner i. Pølse. Fedt. Ej! Mate, jeg har lavet min egen røde pølser, fordi jeg ikke kunne finde. De kan ikke købes nogen steder, det er simpelthen så jeg har lavet min egen, for i går aftes. Og nej. Så har jeg også selv lavet den her. Det er simpelthen løgn. Det er Van Bortens. Ja, den er røde papper. Skal vi hoppe ud i det, bro? Lad os gøre det, men jeg er klar. Content. Det er syg content, mand. Så hjemmelavet røde pølser. Jeg knækker mig. Den her, den slikker på. Nej. Og det kan Nå, men hvad skal vi starte med? Skal vi starte med en pølse? Nej, vi tager den her. Start den herinde. Jo, lad os gøre det. Er du klar? Ja, jeg er klar. Man skal også drikke noget af vandet. Ja. Hvis det skal være ordentligt content. Jamen det er jo. Du lige vise den her til kameraet her. Prøv lige at vise den til kameraet. Prøv lige her. Sour sis. Og du, hvad for en var det, du spiste? Hvad jeg kører. Ej, jeg kan. Hvad står der? Er den så slem? Jamen, jeg kan ikke klare sådan noget lugtende. Jeg gagger, mand. Hvad har vi her? Det er sådan tart and tangy pickle. Skal du gøre det mod mig? Det er en sur et eller andet. Ej. Det er simpelthen løgn, det her. Prøv lugt den. Det er bare sådan cheese. Det står ikke. Ej. Jeg kan lige tage den anden ved den her. Prøv lige at smage den der. Du står og spilder ud over det hele. Ej, skal jeg lige. Ej, fy for helvede. Ej, det er med mulækkert. Så tager det op nu! Ja. Føj, hvor er det ulækkert, mand. Det ligger i munden. Kan du gøre mod mig det her? Føj! Hvem har du at drikke? Altså, spise sådan en, mand. Fy, det er simpelthen løgn. Nej, få den væk. Skal vi drikke noget, eller skal vi... Godt lige smage på vandet også, faktisk. Og du har spyttet ned i den. Ja. Det kan jeg altså ikke. Skal jeg tage den her? Ja, prøv lige at tage vandet. Jeg skal nok smage pølsevandet. Ja. Smag lidt. Det er også godt for pumpet. Det er... Ej, ja. Det er med surt. Fy for helvede, men det er værre at spise den. Ja, det er det. Nu ser jeg lige for det. Giver det ekstra pump? Ja, det tror jeg. Føj, mand. Fy for hvor du næste egentlig med. Ej, det er med ulækkert. Der har stået spyttet på gulvet her alt muligt, mand. Nicolaj, han bliver rasende. Det der pølsevand. Hvorfor har du gjort det, mate? Nå. Det er for sygt nu. Det her, det er pølsevand hjemmelavet. Er det hjemmelavet? Ja. Har du selv lavet pølserne røde eller muligt? Nej, altså du ved, jeg har købt røde pølser. Nå. Så jeg hældt vand i. Det er fordi, du kunne ikke købe dem, ligesom du havde gjort. Så jeg blev nødt til at lave det i går aftes. Kunne du ikke finde det der glas med pølser? Nej, jeg kiggede i Kvickly, Little, Netto i går aftes. Og jeg kunne ikke finde det. Så jeg tænkte bare, nu må det her. Vil du drikke først lige her en tår? Og så tager vi en bid af en pølse. Nej, fuck, hvor er det ulækkert, mand. Nej, hvor er det ulækkert, mand. Så tager vi et pølse hver. Ja, det er. Stik med den pølse, mand. Okay, det her, mand. Ej. Nå,
Jeg har aldrig været fan af pølser. Vil du have en pølse? Fordi kameraet, han skal have spise alle sammen. Ja. Han skal også have noget i vandet. Fy for satan, mand. Så er der aftensmad. Okay, mand. For satan, mand. Fuck, hvad er den der, mand? Den så er man altså i gang. Det er den fandme. Hvor, jeg har ikke set kontoret. Nej, men det er faktisk taget ned. Nå, jeg kan lige vise det. Hvorfor har du taget det ned? Jo, Nicolaj Nyberg, han har smidt mig ud. I blev uvenner, så... Nå. Ej, det er bare for sjov. Jeg har set brug kontor hernede, så jeg flyttede det ud. Nå, jeg har du hjemmekontor nu jo. Nå, det er bedre for dig. Ja, lige præcis. Ja, så er du også fri for at skal køre frem og tilbage. Ja, det er lige præcis men det. Hvor mange gange om ugen er du her? Jeg har jo nede fra tirsdag. Tirsdag fredag, ikke? Ja. Er det hernede, vi skal? Ja. Får du slet ikke gag af det der? Er det kun mig, der er så overhovedet ikke. Men jeg har heller ikke haft så stor gag-effekt. Frederik Ibsen her. Prøv lige at læse det. Ja, meme. Lord. To professioner, ikke? Hvorfor fanden er det næste der? Jeg ved faktisk ikke. Det er du lige kan pisse i. Jeg havde en computer jo her og sådan noget. Den blev... Og alt er tømt. Så jeg bruger det ikke lige så meget mere, faktisk. Nej, okay. Men du har en computer der? Ja, der har stadig en der. Men det er ikke sådan hæftig. Du kan ikke gemme på den? Jo, jeg kan faktisk godt gemme på den. Okay. Den er fint nok egentlig. Nu er nærmest bare blevet opbevaringsrum. Kommer du stadigvæk til at have kontoret her, eller? Jeg kommer ikke til at bruge det mere. Så nej. Du ved sådan, om et par måneder, så giver det til en anden en eller anden indlejer hernede. Ja, ja. Kommer stadig til at have min daglige gang hernede. Ja. Men bare ikke kontor. Nej. Så nu har jeg bare godt et derhjemme i stedet for. Ja, jamen selvfølgelig. Og jeg kan jo se, at du har... God skærm med, god grafikkort, du ved. Det må du vide alt om, ikke? 30-80, der. Jeg har 30-90 jo. Har du det? Ja. Og jeg fik det jo lige da det kom ud. Ej, jeg skal have 80. Undskyld, 40-80. Ja. Det kom ud nu. Og sygt nok free her. Og jeg tager bare pump nu, fordi at jeg har fået nok koffein igennem. Så jeg tager bare et scoop her. Det bliver eddermame surt, jeg har ikke prøvet det her, for det er altså et ordentligt scoop det her. Nu tager vi bare dry scoop. Kør med. Det er det der for free pump, uden koffein, det er begyndt at tage meget af. Okay, fair nok. Ja, for jeg kan mærke, når jeg tager meget koffein, så ja, man skal faktisk nogle gange mere træt. Det vil have en reverse effekt. Ved med det, mate. Så får man altså lov til at se Ibsen i hans såkaldte... Det er sådan en rigtig farting, det her. Ja. Lige rodet op, ikke? Sådan, mand. Ja, jeg fik den her i går. Den lige den er fucking nice, altså. Ja, jeg glemte min i posten. Det er så dumt, nu den blev sendt tilbage. Og boys and girls. René 10, så får I 10%. Jeg har link nedenunder til Naturlig Atlet her. Og socks her. Vi kører hvad? To sæt her. To sæt her? Ja. Okay. Du kører bare dine to sæt. Har du to forskellige rip ranges? Jeg tror, jeg har 6-8. Du kan bare køre, hvis det er så jeg skal lige varme op i hvert fald. Ja. 6-8. Ja. Blå til 10 efter. Jeg har cable warm. Jeg har så pull around. Ja, okay. Så cable one supported high row. De minder egentlig meget om hinanden. Ja, det er også kun to sæt, jeg kører faktisk. Ja. 6-8 og så 10-12. Præcis. Så jeg skal også lige finde ud af, hvor jeg ligger vægtmæssigt og sådan noget. Så lige nu varmer vi bare op i øvelsen. Ja. De sidste mange år føler du, du har ændret meget i din øvelsevalg. Nej. Jeg vil gerne ændre så lidt som muligt egentlig. Jeg ændrer egentlig kun en øvelse, hvis jeg virkelig føler, der er behov. Det vil sige, hvis man virkelig har suget alt, du kan ud af øvelsen i rep range der 6-15, og man virkelig har most hårdt på i mange måneder, så kan det måske give mening at få en ny øvelse for at danne en ny progressionscyklus og derved få noget anderledes stimuli, ikke? Ja. Det er basically det. Ellers er det rimelig usexet. Forbliv det samme så lang tid, du kan. Til true det er der. Nemmere at track det. Det er nemmere at track. Det er også sådan RDL. Nu har jeg kørt den så længe, men det er også bare... Hvis man kun kører den en gang imellem, så er det svært at... Du kan ikke rigtig nå at progressere. Ja. Nej, lige præcis. Og så man bliver også først rigtig god, når du bliver god til løftet. Mm. Så bliver du rigtig god til at lave løftet. Derved kan du potentielt få mere bang for your buck fra rep til rep. Fra meso til meso. Og det var også det, jeg kunne mærke med, at det første nu, hvor jeg virkelig begyndte at overgive den. Mm. Efter at have kørt den flere gange. Det tager tid. Vægtmæssigt, det er lidt sjovt her. Ja, det er sådan nogle niveauer. Så igen, du går bare på niveauerne. Okay. Jeg tror, vi er sådan rimelig tæt på hinanden. Ja. Hvad gør du egentlig, hvis du kommer i et nyt center og ikke har mulighed for at... Det er altid de samme principper. Så det vil sige, jamen som regel, så er det jo nogle anderledes øvelser. Men du bruger de samme principper sådan i forhold til indsats. Så du leverer bare så god indsats, du kan. Ja. Øvelsen er måske anderledes. Vægten er fordelt lidt anderledes. Modstandsprofilen er måske lidt anderledes. Men så længe sættet bliver hårdt, jamen så gør det noget godt, ikke? Men så lad os sige, at du ikke ved kilomæssigt, hvor du ligger rep range 6-8, men du kan mærke, okay, jeg har faktisk 3 mere. Kører bare videre. Så kører du bare videre. Lad os så sige, sættet lidt spildt, ikke? På den måde, ja. Så der kan man jo godt mærke i forhold til ens failure. Altså, så længe indsatsen er god jo. Om du kører 6 reps, altså 8 reps, 10 reps, 12 reps, altså det er ligegyldigt. Okay. Især når det er et nyt sted. Ja. Så heller bare køre sættet så hårdt, som det skal være, ikke? Okay. Ja. Men det er også det, jeg altid gør, når jeg kører RIA 0, så er det jo virkelig bare... Hvis jeg kan mærke, at jeg har flere reps, så gør jeg det også bare. Præcis, man. Men det finder man virkelig også ud af, når man kører de sidste par uger. Nogle gange så kan man sige, okay, første uge, hvor måske den føler lidt, den bruger man på at finde ud af, hvor man ligger vægtmæssigt med de nye øvelser. Netop. Og så når vi kører working set, så er det virkelig bare locked and loaded. Fokus. Ikke så meget pis. Kører vi sidste varm-up her? Jeg tager lige en til. Jeg tager det sidste varm-up nu, så føler jeg mig sådan rimelig okay. Okay. Har du egentlig haft mange skader igennem tiden? Aldrig haft en skade. Jeg har haft skavanker. Det vil altid komme.
Okay. Jeg har aldrig haft en seriøs skade. Jeg har skavanker, hvor jeg måtte arbejde mig udomkring. Ja, du så havde lige med lænden. Jeg havde lænden, og det vil jeg næsten... Jeg vil ikke kalde en skade, fordi jeg kunne godt lave en mulig andre øvelser. Det er bare lige RDL, den fremprovokerede et eller andet. Men det er, også, det er nok det, som jeg sådan er mest skræmt ved, når jeg begynder at køre de der 180 RDL. Det, der skræmmer mig mest, det er mere det der med, at jeg snapper eller kommer til lige at gøre noget forkert eller sådan noget. Hvis du har god teknik, og du ikke bare laver et random kæmpe spring, så er det ultra, ultra sjældent, at det skaden der bliver triggeret i sættet jo. Ja. Det er aldrig der. Hvem mindre du fucking stinker og ikke kan finde ud af at navigere i træning, det gør du ikke jo. Mm. Så det er ultra sjældent, at skaderne kommer under. Det kommer altid omkring, altså random, når du vågner op eller laver et eller andet. Ja, ja. En eller anden, hvor du tager fat i et eller andet. Jeg kan huske, jeg havde en... Fordi du er også varm. Ja. Det er også ofte det. Også det. Jeg kan huske, en af de værste sådan skavanker, det var prep 2018. Okay. Jeg var lige startet, kan jeg huske. To uger inden, og dødløftede jeg regelmæssigt. Troppen var super. Der var ingenting. Der var min søn stadigvæk ret lille. Han var spæd, kan jeg huske. Han kravler på gulvet. Han kravler og piller nogle ting. Der vejer han vildt kun, jamen jeg ved ikke, 6 kilo eller sådan noget. 5 kilo. Så det, man kan bare lige gøre sådan her, og lige tage ham væk-agtigt, ikke? Ja. Så kan jeg huske, jeg skal lige ned efter ham, så tager lige fat i ham sådan her, og så siger det bare snap. Og så må jeg ned og ligge på gulvet, jeg kunne næsten ikke bevæge mig. Ej. Så det ved. Og det er jo en forkert bevægelse. Og det kan lige så godt være bare 1 kilo eller 2 kilo, det er også så derfor. Det, det kan være, at det har været under opsejling i lang tid jo. Ja. Men det der, det triggede det akkurat lige. Du ved, han vejer 5 kilo, hvordan er det muligt? Ja, og du sidder og rykker 200 kilo i. Og så føles det herligt, ikke? Det, så det, det er tit lidt noget sjovt, noget kroppen er meget specielt. Er det det? Og indviklet. Ja. Har du altid sådan gået meget op i rigere træning og meget sådan, at reps det skulle være meget kvalitet? De sidste mange år, lad os sige 5 år, der er jeg gået op i rigere i den forstand, at man skal bruge det som en rød tråd. Og der er rigtig mange, der misser sådan, du ved, rigere. Nå, du træner som en... Du træner ikke hårdt nok. Jeg tror, de måske er udvidende. Eller de synes, det er lidt usexet. Sådan. De kan ikke rigtig navigere i det. Ja. Et sæt rigere tråd. Jeg er blevet lavet meget joke, det der med, at rigere træning er ligesom aldrig at komme. Men jeg føler selv, at anden uge, det kan godt være hårdt. For første uge, det er hårdt, men det er tilstrækkeligt hårdt. Ja. Og så bliver det bare hårdt. Så du gør plads til at kunne performe der lidt mere hen over tid, ikke? Jeg synes også sådan, jeg går også ud fra BB heller ikke dit liv all. Altså, slet hvorimod dem, der går fuldstændig all in, der kan jo godt føle, at måske det der med, at deres træning, den skal virkelig bare presse sit citron. Mm. Problemet er, at jeg bare føler, at jeg vil ikke personligt kunne presse mig så meget hver evig eneste gang. Nej. Nogle gange mindsetet bliver også bygget op især. Jeg synes tit, at så når jeg ved, okay, jeg har Ria 0, så smadrer jeg også bare igennem, og jeg ser over mig fuldstændig over. Der... Det mindset vil jeg aldrig have hver gang. Nej, det er ikke nogen hemmelighed, at hvis du tager et set til failure, så får du maksimum stimuli. Det er godt for vækst. Ingen tvivl. Jeg tror bare, der er mange, der har svært ved at navigere. Så det vil sige, mig som eksempel, nu har jeg trænet i 13 år. Jeg har aldrig haft en skade. Aldrig. Kun skavanker selvfølgelig, det kan ikke undgås. Så jeg har været i stand til at være consistent, mens man har bygget sit brand, haft 2 børn. Så det her med at kunne navigere i sin træning i forhold til, der har været perioder, hvor at det har måske været lidt mindre indsats på, på træningerne, fordi livet har været, som det har været. Så har der været andre perioder, hvor jeg kunne levere bedre indsats. Ja. Så det, ved, det er sådan en god balance, ikke? Hvis du er god det synes jeg jo egentlig også fungerer sindssygt godt. Både det der tracking af kalorier for fitness macros, og både sådan, det er holdbart i et liv, hvor man også har andre mennesker om. Kring sig selv, fordi eller bodybuilding er meget en egoistisk sport. Man er bare sig selv jo, mod sig selv, ikke? Det er det jo. Det er tid nu. Første set her. Første working set kører. Ja. Okay. Hvad uge er du ved? Uge 4. Okay, så det er stadigvæk. Altså en hård uge nu. Ja. Så det er mere eller mindre til failure, ikke? Jeg kører lidt en hybrid tilgang, så det vil sige, at jeg har rier håndtering i nogle af sættene. Det var det, vi snakker om, at det var en god idé at bruge i Thailand for mig. Præcis. Så sidste play. Sæt, det bliver ligesom et all-out sæt. Det var et all-out sæt. Så har du brugt de første på at finde dig til rette. Ja. Stadigvæk hård nok. Og så sidste er det bare... Det giver god mening. Oh, man. Jeg hader, når nogen de siger sådan, hvor mange sæt mangler du, eller kan jeg køre mellem? Og så ender det med at køre hurtigere, end hvad jeg selv, for jeg sætter timer på. Nå, for jeg holder de 3 minutter. Ja. For ellers så. Det er vigtigt. Og så kan jeg mærke sådan, anden sæt sidste uge kørte jeg 10 reps, men fordi jeg skulle skynde mig, så får jeg kun 7 reps. Ja. Og så resten af træningen lort. Ja. Så jeg hader bare, når folk de, selvom man ikke burde skynde sig. Men altså, du ved, man får lidt den der fornemmelse der, hvor mange sæt mangler du. Der skal selvfølgelig være plads til at give en anden plads, sådan noget. Det er helt ok. Ja. Men pause er bare vigtigt. Hvis du gerne vil performe godt. Det er jo det. Hvis du ikke har en målsætning bare for at holde dig i gang, så er det jo ligegyldigt. Mere eller mindre. Så husk, benet frem, knæet ind her, lidt ned og sidde på røven. Og så lige ned der. Okay. Okay. Ja, ja, makes sense. Op og sidde på knæet. Nå, sådan der, ja. Og så sådan ind i. Prøv at se der. Der. Ned og sidde på røven, kom her. Træk vægten til. Ja, sådan der. Yes. Jeg smider her, det tror jeg. Jeg æder med min varmt. Ja, gør det. Så har du været 20 år, da du startede med at træne? Ja. Okay. Sommeren, jeg tror, at sommeren, der var 20. Ja, det passer meget godt. Hvad lavede du, før du begyndte med at træne? Meget fodbold.
rigtig meget fodbold. Nå, fodbold alligevel. Mm. Det tror jeg faktisk slet ikke. Jeg forestiller mig sådan, du er basketball eller skateboard. Basketball med min højde. Skateboard? Skateboard, nej, jeg var god. Jeg var aldrig god til det. Okay. Fodbold, rigtig meget fodbold faktisk. Ja. Stoppede jeg med. Fodbold, det har jeg været lort til. Har du det? Volleyball var jeg sindssygt blevet. Ja. Ja, det har altid været noget. Så jeg ikke trænet 2-3 år, der sad jeg bare foran min skærm og gamede. Ja. Så jeg jo CIS. Nå ja, god gammel CIS. Med nogle af de, så begyndte jeg som 15-årig der. Ja. Så jeg bare trænet der. Ja, han var også shit, mand. Jeg fulgte også med i starten især. Jeg har bare været ligesom ham og tage på festival og lave damer og sådan noget. Det blev bare aldrig sådan. Den mand, sønt for han er døde. Ja, han var legende. Han var legend. Det var han fandme. Jeg føler lidt, han er sådan ligesom dem, der måske er lidt yngre nu. Det er Joe for dem. Ja, det er sikkert nok. Hvorimod CIS, det var... For eksempel Joe har jeg, altså jeg vidste, hvem der var. Jeg har aldrig fulgt ham rigtigt. Nej, men det er også... Jeg tror, når du kommer op på et tidspunkt, så... Det var kun det der med det med chestet, han kunne. Ja, det var jo det, han begyndte på. Det er Alien Gains, ikke? Har du noget specielt, du kan? Nej, jeg kan. Jeg har du ikke haft god læg? Gag reflex. Sådan. Nej. Jo. Den har altid været okay. Ja. Jeg har også trænet den fucking hårdt i 13 år hver dag. Jeg føler også, nu er jeg endelig taget mig sammen til at lave virkelig progression de sidste 6 uger. Jeg rykker mig sådan 2,5 hver gang. Bare rykke sig lidt. Det er jo meget, fordi at, men så tungt løfter du heller ikke i læg jo. Muskler som alle andre. Og det er jo bare dårligt til at prøve. Så er der nogen genetik. Ja, ja. Altså det kan man ikke komme udenom jo. Nej, men også i forhold til, hvornår hæfter den. Det er jo det her nede, det kan du ikke træne. Det er jo kun den her. Ja, du kan godt træne det her. Kan du godt træne det større? Ja, når du laver din, hvad hedder det, din calf raises. Så du kan godt få det større. Ja, absolut. Du har en stor muskel der sidder herinde bagved os. Ja. Men ellers så har jeg været Jeff Seid og sådan noget. Ja. Gossman har været kæmpe inspiration også. Oh, ja, han er også vild nok. Virkelig sej. Hvad er din favorit yndlings muskelgruppe at træne? Jeg kan godt lide ryg. Jeg elsker ryg. Jeg kan save den hårdt. Du kan have en hård træning uden at du sådan helt smadrer. Ja, og hvor at det er også fedt at komme igennem bentræning, men jeg har det sjovt med rygtræning. Ja. Jeg har det ikke sjovt med ben. Jamen, det er sådan, du ved, inden der kan jeg godt sådan, men så når man til et punkt, hvor man er så ødelagt. Du er ikke sådan til stede. Og især på diæt. Diæt er det selvfølgelig hårdt. Det er forfærdeligt. Absolut. Altså sådan virkelig. Absolut. Men jeg føler også sådan, ben det lærer også en at presse en endnu mere. Absolut. Der er også noget fedt ved ben. Altså, ja. Hey, altså, der, absolut. Det ser du putter også, med... putter også nogle grænser. Ja. Hvem synes du sådan i dit øjne ligger sådan rimelig top 1, top 2 BB'er i hele verden naturligt? Hele verden naturligt? Ja. Vi har en, der hedder Nathan Williams, en afroamerikaner. Ham der mørke der? Ja, ham den mørke fra England. Hjernedød. Altså han er 0,0. Han er syg. Ja. Så har vi også... Jamen jeg har virkelig set nogen, hvor man bare tænker... Så findes der også en mørk. Det kan være nattig. Ja, tænker man. De har trænet 25 år non-stop. Seriøst? Ja, 25 år mere. Så du har lige 12 år mere. Hvor gamle er de? Ham Nathan, han er vist i 30'erne. Men han er så tidligere. Tidligere. Ja, men genetik er en freak. Genetik, men det er så sygt. Det ved du kan altså. Det er sygt. Ja. Der er også flere. Jeg kan ikke huske navnet. Jeg er ikke så god til navn. Så har vi en ung spiller over i USA, der hedder Kenyon the Third, hedder han på Instagram. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder til fornavn. Rigtig god. Han har lige vundet sit pro-kort. Ja. Men ellers er der nogle old schoolers. Hvad hedder de? Sam hedder han fra UK. Ja. En mørk gut. Ja. Hjernedød. Også i 40'erne. Powerlifter. Trænet i 30 år nu. Altså, du ved. Ja. Det er sygt. Men altså man kan jo sige, hvis du lige har 10 år mere her. Hvis jeg kan holde 10 år uden skade, så kunne det også være godt. Ingen tvivl. Du er også 13 år, hvis de har 25 år nu. Det er det. Dem, ikke? Mm. Træk. Ja, tak. Okay, jeg har ikke mere. Okay, så læner jeg lidt tilbage. Så du læner dig faktisk sådan her. Okay. Og så holder du bare retningen. Ja. Baby girl love my bob and I like me too. Du skal prøve at virkelig sidde sådan så, helt locked in. Og så skal du egentlig holde alarm. Prøv at sætte dig op, så viser det. Du trækker sådan op under brystet. Du skal ikke tænke på at have stangen op under brystet, for det kan du ikke. Nej. Du skal egentlig bare holde alignment på, så det vil sige retningen. Der, og så trækker du bare til. Yes. Og du skal ikke længere tilbage end det er fint. Kom frem, mærk strækket. Og træk. Holder du ude. Træk til, kom, træk. Man stærker, man lige tror her. Mærk strækket. Og træk. Godt. Du kan prøve at holde lidt bredere næste gang herude. Okay. Så kan du, så i stedet for at man, når du trækker til sig, hvis du holder for smalt, så bliver det mere en biceps. Sådan her, kontra hvis du holder lidt bredere ude, så kan du trække lidt mere med albuen, ikke? Ja. Ja, det ikke trække med albuen, men du kan føre over albuen mere tilbage. Of a lion, I'm trampling fears. I love the man in the mirror. Cry me a river to stand in the tears. You better stand in the clear. I'm going crazy. Fugazi.
Du ved, det er nok en ting, jeg fortryder. Det er, jeg har cuttet 8 gange på 9 år. Det er mates, det er... Ja, men det. Altså sådan, du ved... Man kan altid være bagklog. Jeg har også cuttet sindssygt meget. Jeg brugte også de første 6 år på. Ja. Jeg kombinerede meget træning. Ej, jeg vil også rigtig meget, gerne have meget cardio inde i bordet. Fordi så vil jeg gerne være mere lean. Spænder ben på dig selv. Men det er også ofte det der mindset som ung, du gerne vil være. Ja, du vil gerne være lidt sixpack, ikke? Ja. Man vil gerne se lidt pæn ud, og man forbinder lav fedtprocent med at se godt ud og maskulin ud. Så du ved, det er, hvad det er, sådan gamet er for de fleste. Men dem, der fanger den hurtigere i den tidlige alder, jeg garanterer dig for, at det er dem, der kommer til at se sygest ud, når de kommer op i 20'erne, 22, 23, ja, ja. 100%. Det er jo det. Men jeg føler også, altså det her minikort på 6 uger, vi gjorde i år, jeg følte virkelig, det var nice bare lige hurtigt. Ja, ja. Minikort er fint. Hvad var det, jeg smed? Jeg gik fra 86 til 77. Minikort er fint, man skal bare finde ud af at bruge på de rigtige tidspunkter. Hvor mod sidste år, der brugte jeg jo været 13 uger, men der var jo også en del leaner, ja. Men stadigvæk. Godt. Så noget Y-races nu. Y-races, yes. Ja. Klassisk god Y-races. Jeg kan godt lige mærke, at jeg skal vende mig til movementen der, når man ikke har kørt den før. Vi kan vinde det. Fuck, hvor det stinker, mand. Var det med i mikken? Kan du høre det i mikken? Det er det der pølse, mand. Hold med, du har 2-3 mere. Luk til det med, så får du mere styrke. Mate. Prøv lige at spille, om han kan høre det. Det ligner en date i. Ja. Kør videre, Mate. Det skal du gøre, mens jeg kører den anden arm også. Fuck, man. Var det ikke sidste sæt her? Jo. Jeg hader at træne armbånd. Jeg hader det også. Det er forfærdeligt. Jamen, det er så kedeligt. Ja, jeg har det. Vi er også ved at være done nu, seriøst. Ja, sidste sæt her. Vi kan have hammer curls til sidst. Hammer curls. Done. Hvad er det bedste råd, du ville kunne give til dig selv, til yngre dig, da du startede med at træne? En ting, som du måske har undgået begynderfejl, hvis du kunne have kørt det hele om igen. Hvis sådan, det bedste hvis råd vi til? Sådan umiddelbart altså, tænker sådan kategorien altså fysisk for at kunne udvikle sig bedre, eller sådan mentalt, eller sådan all around? Bare all around sådan generelt, privat, lige så meget BB-livet i forhold til at... Det er et godt spørgsmål, mand. Jeg tror, man skal altså virkelig dyrke vedvarenheden og konsekventheden i din træning. For så finder man virkelig ud af, om det er noget, man gider. Altså det der med at ikke give op. Der er mange, der sådan, når man er ung, så bliver det meget sporadisk, og man sådan starter og kører på for hårdt, for hurtigt. Så det ikke bliver vedvarende. Ja, så de mister, pause, de mister ja, kæmpe pauser, så må man rigtig videre. Ja. Så prøv at dyrke consistency. Pas på med at give op for hurtigt i hvert fald. Fordi det skaber virkelig resultater. Ja. Altså fysisk, ja, men lige så meget. Dyrk den her consistency. Det er den ene ting. Og så en ting mere, det er nok at blive god til at arbejde med sådan med forfængelighed. Det tror jeg holder rigtig mange skakmat. Du sagde det også selv, du kottede hele tiden, fordi man er ung og sådan nogle ting. Ikke? Arbejde med forfængeligheden. Altså find ud af, hvis du siger, at du kunne rigtig godt tænke dig at bygge en flot og stærk muskuløs fysik, men du samtidig kotter 2-3 gange i året. Hvorfor gør du det? Der er et eller andet, der trigger det, du har brug for at cut. Ja. Altså, hvad er det? Ja. Forfængelighed som regel. Ja, lige præcis. Så arbejde med det, ikke? At man tænker mere over, hvad folk de tænker over, end du ved, der er sit eget målsætning. Ja, helt vildt. Det er mere det med de sociale medier, vi ser desværre rigtig mange i sådan uddannede. Og nogle af dem, de krutter jo for at holde den der form der, så tænker man jo selv, man skal gøre det. Ja. Men der er rigtig meget sådan, man skal passe på, at man ikke bliver opslugt. Der er glans og redigering. Fuldstændig. Og det er jo det. Det er the cream of the crop på Instagram. Ja. Altså sådan er det bare jo. Altså, man skal lige kunne se igennem det. Hvis jeg lægger en transformation op med en klient, så er det altså en person, der er ikke kommet sovende til det. Det er ikke bare lige easy. Ja, fordi jeg kunne også forestille mig, måske nogle af dine klienter sammenligner sig med andre. Altså en gang imellem, der får man nogle beskeder. Åh, jeg så det der transformation, og det kunne jeg virkelig godt tænke mig. Ja, ja. Okay, er du sikker? Den her person har knoklet røven ud af bukserne i 8 måneder. Ja. Har givet afkald på nogle ting. Ja. Sagt nej på nogle ting. Vil du gerne gøre det også? Er du frisk på lige at placere? Ja, jeg godt lige. Du har ikke så meget pump. Those legs. God size og lats der. Ja. Det er også vildt, hvor vildt det kan se, når man som natty smider tøjet, kontra når man har tøj på. Det gør meget, man ser helt tynd ud. Men jeg kender det selv. Synes også, at dine arme de sådan er god. De harmonerer fornuftigt. Du har også lidt pump på, ikke? Men ja, altså. Enten så har du for små arme, eller så er man for store. Jeg har lidt sådan for store, føler jeg selv nogle gange. The angles. Men det er også vildt, længere du kommer ned, bedre kommer du også til at se ud, selvom man 100%. Føles mindre. 100%. Jeg vil sige, hvis man kunne holde den der form årligt, så ville det jo være nice. Det er sådan en, man lider ikke under at lave fedtprocent, men... Det er holdbart. Ja. Man kan virkelig godt se, altså, din ryg er virkelig et strong point. God bredde, også når du får mindre talje. Rigtig meget sidder her. Jeg har også rigtig meget her i patterne. Og så rundt om bæltet her, ikke? Benene kommer relativt hurtigt. Røven kommer også meget til sidst. Ja. Når det forsvinder lidt ind her, så syner det også. Ja. Ja. Det bliver crazy, mand. Og dødt. Nice, mand. Solid pull-træning i hus. Nice, det var fandme en fornøjelse, bro. Virkelig. Endelig den træning efter 2 år. 2 years. 2 years. Hvor lang tid har jeg været? Er det ikke 2 år, jeg har været? Vi har arbejdet sammen i 2 år.
give or take, ikke? Ja, cirka. Så det er sindssygt nok. Det er sgu stabilt. Det er en fornøjelse. Og jeg håber, I derude fik noget ud af den her video her. Og hvis I ikke allerede følger Ibsen, hvad du hedder på... Ibsen Fitness, ud i en. Og Ibsen, det med P. Ind på IG. Jeg håber i hvert fald, I fik noget ud af det. Og husk at like, selvfølgelig smid en kommentar nedenunder. Og selvfølgelig subscribe og gå ind og følg mig på Instagram. Og så vil jeg have det, som I ser ud. Pissegodt. Let's go. Let's go.